Vi har ikke noget at tabe alligevel. Vi har ikke noget at tabe. Bare gør det. Vi har ikke noget at tabe. Ja. Ej, hvor er jeg langsom. No! Shit. Okay, jeg kan godt tage vinduet her, hvis der... Okay, vent lige. Jeg har hvor på den side. Okay. Venter vi bare på, at alle er klar, eller hvad? Vent lidt. Okay. I skal til, når I er klar. Ja, jeg er klar. Er du klar? Ja, jeg venter lige. De står bare og tænker, hvad fanden laver de? Er kameraet taget? Okay, kameraet taget. Okay, I ser til, når I er klar. Ja, jeg får lige finde en headset eller noget. Okay, ja. Okay, 3, 2, 1, kør! Hvor er han? Hvor er han? Herovre. Okay, jeg står klar og venter. Ej, bare her! Fuck de sjovle, hvad de kan. De kan bare lad os gøre det til... Lad os gøre det til... Ja, den anden trappe. Over på den, ja. Thank you. Hvorhen? Ah, fuck! Okay. Hvorhen? Højre. Ja! Sådan der. Ja, okay. Ja. Shit. Yeah. Nej. I'm looking here. Jeg ved. Jeg så den godt. Thank you. Ja, det var for godt. Breach charge ready. Bitch. Hostile activity. Neutralize the threat. Cease securing the room. Jeg var så sikker. Hvor. Fucking bitch. Dernede. Okay. All friendlies have been eliminated. Fucking pisse på mig. This door is well secured. Jeg håber så meget, det her det virker. Prøv at se mig. Prøv at se mig. Oliver. Er du klar? Her. Sådan. Sådan. Laying C4. Lige herovre. One op 4 remaining. Op 4 eliminated. Prøv at se det her. Prøv at se det der. Jamen, den er så vild. Jeg elsker shotgun. Nå, nej, fordi at du ikke... Du har ikke slået dit lort til. Her. Der. Ej! Sorry. One down. Coming through. Oh my god, behind! Back up. Here. What? Fuck for the camp, man.
så en op i... Ja, jeg ved godt, jeg så det godt. Hold øje. Come on. Show yourself. I kan bare gå ind, Der er ikke nogen. Jeg kan ikke se nogen. Secure the biohazard container. Kan vælge, at hun har ikke særlig meget lys tilbage. Nej. Hostile activity neutralize the threat. Det er godt. They put my kill! Standing. Who took my kill? det godt. Who took my kill? Mission successful. Bitch, he took my kill. He took my kill. Du er sådan en kældestjæler. Ja. Så er det klart, du får så mange kills, når du stjæler alle andres, du. Ja. Ja, det er det. Spol. Nu. Fuck, hvor sejt. Oh my fucking god. Oh crap, man. Oh, that was so great. I wish I'm done now. Alright. Oh, nice. What the hell? Okay. Okay. Hen mod B. Og så kan du med det nu. Jeg fik en Ja, hej. Op Bitch. 4, last operator standing. Fuck, det var vigtigt, den der interrogation. Fuck, hvor Ja, hun godt. er mand. Der. Jeg siger også lige, at jeg vender mig bare rundt, og så... Ja. Hvor fuck kom det fra? Bagfra. Jeg lige se, hvor de er henne, inden jeg gør noget. De er over på bygningen ved brasilianske flag. Står til venstre for flaget. Jeg vidste det! Wait, yeah, I have him here. I have him there. I have him. Shit. Gone with that. There. Nice. Så er det... Jackal, han står der bare. Nu kigger han. Kigger han. Sådan. Ash var herovre på den her side. Jeg kigger kamera. Where? Hvor? Det er helt herovre bagved. Ikke dernede. Don't peek. Ah, here, okay. Hvor er det godt sted, du sætter det kamera, ja. Hvad? Er du ikke for en godt sted, du sætter det kamera? Det er tredje. Jo, tak. Jeg øver mig fandme også bare. Ja, det er godt. Han er der. Ja, der er to. Skal I se, hvis de kommer? What the hell?